Oh, está bien. Godt. Det vi har fået nu, når vi har installeret det der, det er den her storybook-mappe, der ligger heroppe. Og lad os prøve at kigge lidt ned i den. Der ligger en main.js og en preview.js. Og det er nogle, det her er, hvad kan man sige, de her to JavaScript-filer, der bliver brugt til ligesom at køre Storybook. Så dem skal vi, dem skal man kun pille ved, hvis man vil ændre i noget. Hvis man kan sige det på den her måde, ikke? Men så kan vi se hernede, at vi har fået os, der står noget her, module exports. Så nede i source, i en hvilken som helst mappe, vil den kigge efter filer, der i første omgang, eller som prioritet A, hvis man kan sige det på den måde. Godmorgen. Hedder stories.mdx, og alternativt, efter, jeg ved ikke om du kan sidde der, måske ved siden af Mikke, eller hvad? Alternativt efter filer, som hedder storage.jx, jsx, TypeScript eller TypeScript-X-filer. Så hvis man skal ændre ved indstillingerne på Storybook, så skal man kigge i den her Storybook-mappe. Hvis ikke man skal ændre noget på indstillingerne, så skal man bare sige, jamen det er fint, den ligger der. Alt er godt. Alt er, som det skal være. Det vi så kan kigge på, det er nede i vores public mappe. Nej, ikke nede i vores public mappe, undskyld. Nede i vores source mappe. Der har vi nu også fået en mappe, der hedder stories. Det burde man have fået, hvis man har fået den her NPM Run Storybook. Så og dernede, der ligger der nogle forskellige ting. Der ligger der nogle komponenter. Så vi kan se, der ligger et button-komponent her, som består af et React-komponent, en tilhørende CSS-fil, og så den her stories-fil. Ikke? Så ligger der et header-komponent med en CSS-fil, et React-komponent og en tilhørende stories-fil. Og så er der den her Introduction to Stories. Det er sådan en Markdown. Den tror jeg, den bliver vist ude i ude når vi kører NPM Run Storybook. Så ligger der en page komponent med en med et React komponent, en tilhørende CSS fil og en story dims. Og så ligger der et app-komponent, det er stadigvæk nede i den her mappe, ikke? Jo, det tror jeg, det er. Med en CSS-fil og et React-komponent og en... Nej, det er ikke. Jeg tror, vi stopper her. Stories, det der er jo selvfølgelig... Så vi stopper ved paging. Så det vil sige, der ligger de her forskellige komponenter, og så ligger der nogle assets tilhørende dem. Der er nogle forskellige billeder, der bliver brugt og sådan noget rundt omkring, ikke? Så det vil sige, at hvis vi prøver bare her at skrive nede i vores terminal. Enten kan man skrive npm run storybook, eller også så kan vi se, at vi har fået et npm script herovre. Der bare hedder storybook, der ligger her. Så enten kan man skrive npm run storybook, eller også så kan man klikke på scriptet her. Og det tager lige lidt tid. Og det gør, det laver simpelthen sådan et parallelt univers, hvis man kan sige det på den måde, i forhold til vores app.
Og så kører der simpelthen det her parallelunivers. Inde i det her. Og der kan vi se de fire komponenter, der ligger, der lå inde i storybook-mappen, som havde stories tilknyttet. Button stories, header stories, page stories. Var der ikke fire? Nå jo, og så den der introduction MDX, det er den, der kommer her. Så, og hvis vi prøver at kigge på button-komponentet, så kan vi simpelthen se, at der på det her canvas, så er der forskellige versioner af komponentet. Det vil sige, at der er en primary udgave, så er der en secondary udgave, som vi så kan se, den primære ser den sådan der ud, secondary ser den sådan der ud. Så er der en stor, og der er en lille. Så hvis vi kan simpelthen preview de forskellige versioner af den der knap. Og hvis vi klikker her på controls, så kan vi så se, at det her, det er den måde, det er det, man har mulighed for at interagere med komponentet. Så når man bruger komponentet, så kan man sætte en size prop. Den kan man sætte til small, medium eller large. Der er en label, og der er en stjerne på. Det vil sige, den er required. Hvilket vil sige, der skal altid være en label. Og på labelen, der er det simpelthen det, der står. Det vil sige, at man kan få vist live, hvordan ser den pågældende knap ud med den tekst, man har. Så er der en primary prop, som enten kan være der eller ikke kan være der. Det vil sige, at man kan sætte den til true eller false. Og hvis man sender den primary prop med, så er der en så bliver den blå. Og hvis man ikke sender den med, så bliver den grå. Så er der en defineret på komponentet muligheden for at sætte en baggrundsfarve, hvilket vil sige, at man kan få en color picker her, og så kan man simpelthen vælge, hvad for en farve man gerne vil have knappen skal være, fordi at Nej, den står både til. Så hvad hedder det? Background color problem overrider. I hvert fald farven på. Der er noget med teksten, og der er noget med, at der er en border på, ikke? Og så står der, at der er mulighed for at lave en onclick. Det vil sige, at der knytter sig nok en funktion til det her. Sådan at hvis man skulle håndtere et eller andet, så vil man kunne gøre noget med det, ikke? Det er de props, der ligesom hører til den her, til det her komponent. Og samtidig er der så også heroppe i toppen sådan en docs ting, hvilket vil sige, at når man går herover, så kan vi starte med at se, om det her komponent, det her button, og så er der en lille beskrivelse af, hvad det er. Og så står der, at det som standard ser sådan her ud. Og så står der her show code, hvilket vil sige, at hvis man er inde på Storybook og skal bruge det her komponent i sin kode, så kan man sige, hvordan ser det ud? Det ser sådan her ud. Og så kan man lige kopiere det og smække det over i sit projekt. Og så står der også hernede for de enkelte props. What background color to be used. Og den tager så en string, som det, man ligesom skal sende med ind. Der er ikke noget standard. Så der er ikke foruddefineret en farve i den her background color prop. Og så kan man til gengæld vælge en herovre, ikke? Ligesom man kunne før. Så kan vi få den der til at gå væk. Det kan vi gøre sådan der igen. Så står der her, den her primary prop, det er is this the principal call to action on the page? Og hvis det er det, så skal den have den der primary.
default står den til at være false. Men man kan så sætte den til true. Vi kan også se, hvis den står til true, så står den bare til primary her. Og ellers så står den til primary lige med false. Det vil også være det samme som ikke at sende den med. Så man kunne godt bare vælge, at hvis den ikke skulle være primary, så kunne man godt vælge at undlade den her primary prop. Ikke? Så står der, how large should the button be? Og der kan man vælge mellem small, medium eller large. Og default er medium. Og der kan vi også, den står her til size medium. Og så kan man så ændre. Og så ændrer den også proppen herop. Så på baggrund af de her valg, man laver, hvis vi lige siger hide code, så kan man altså sidde her og faktisk og komponere sin knap, og sige, jeg vil gerne have en stor knap, der er primary, i en bestemt farve, som indeholder denne her tekst. Og så kommer der som standard den her på, og så kan man simpelthen sige, jamen, hvordan vil jeg gerne, når det komponent, det ser sådan her, og så kan man kopiere det, og sætte det over i sit projekt, ikke? Og det samme gør sig gældende, for jeg tror, de har lavet sådan en header her. Der har de lavet et logo, og en logout-knap, og en streg under. Og der kan man se, at der er et user-objekt, som man kan sende med. Så det handler vel om, at når man har en user, så viser den måske noget user-information. Så er der to funktioner. Der er props, onlogin og onlogout. Og så er der også en funktion, der hedder onCreateAccount. Og de skal alle sammen være der. Og så kan man så se, at når man er logget ud, så ser den sådan der ud. Og når man så er logget ind, så ser den sådan der ud. Og sidst men ikke mindst er der et page komponent. Og det kan jeg ikke huske, hvad det gør. Det beskriver bare lige lidt om. Men her kan man så se de forskellige states. Det bliver vist under hinanden, ikke? Så der er et log ind og et log ud, men med noget mere koblet på. Så det er sådan det, man kan se i interfacet. Hvordan får vi så det præsenteret? Det er vel det, der er det store spørgsmål. Hvis vi starter med at kigge på button-komponenter, det er nok det mest simple. Det er et almindeligt React-komponent. Det importer React fra React. Så importer den det her PropTypes fra PropTypes. Og så importer den button CSS. Så er der en kommentar her. Primary UI component for user interaction. Og er der nogen, der kan huske, at hvis vi klikker på button herover, vi skal nok lige ind på primary. Så står der samme her. Primary UI component for user interaction. Så den kommentar, der står her. Primært UI komponent til bruger interaktion.
funktion. Nu har vi lige oversat det til dansk. Og når vi så hopper herover, så er det faktisk også blevet oversat til dansk der. Så den kommentar, der er deroppe i toppen af komponenter, det er, det er dokumentationen eller beskrivelsen til vores medudviklere, som beskriver, hvad er det lige det her komponent, det skal bruges til. Så er der et helt almindeligt komponent, som er en button, med noget med nogle forskellige props på her. Primary, background color, size og label. Og så øvrige props samler den sammen her. Så det vil sige, at hvis man sender noget andet med ind, så bliver det bare samlet sammen, og så ligger det på props-objektet, og så vil man så kunne tilgå det via props.whatever, hvis man har brug for at sende noget. Så det er også fleksibelt, ikke? Og så er der her en mode variable, som kigger på, om den her primary, den er sat. Og hvis primary, den er sat, så kommer der en string ned i den her mode variable, der hedder storybook button primary. Er der nogen, der kan gætte, hvad det måske skal bruges til? Og nu står det lige dernede. Sorry. Men det ligner lidt. Det ligner lidt et klassenavn, noget vi har lavet med noget BIM, ikke? Så enten er det en primary, eller også er det en secondary, ikke? Og så returner vi bare vores button komponent, button type button, og så er den her med class name, storybook button. Og så får den først en storybook button, og så får den bagefter en storybook button, og så den her size. Det vil sige, at afhængig af om den er small, medium eller large, så bliver der lavet, så er der også en class, der hører til det, hvis man kan se det på den måde. Ikke? Og så bruger de så den her style hernede til at lave skelne imellem. Men hvor fanden kommer den der primary på? Den kommer på det her med mode. Mode, ja, det står lige der. Det står lige der selvfølgelig. Så der kommer mode variablen på som den tredje. Som den tredje CSS class, ikke? Og så laver den simpelthen en inline styling på den der baggrundsfarve, hvis den prop, den er der. Hvis background color proppen, den findes, det har vi jo set før, ikke? Så skal vi bruge den der background color. Og de her tre bliver joinet, fordi de er et array, ikke? Og så joiner vi med et mellemrum. Med et mellemrum, ikke? Så den bliver skrevet først, og så kommer den der bagefter. Og så kommer den der til sidst, ikke? Og så kommer der selvfølgelig label, den står imellem de to. Og det er jo sådan set fint, det er jo sådan set komponenter, som vi kender det. Nu oppe i toppen blev der importeret de der prop types. Og så kommer der simpelthen et objekt her nede i bunden, der står, hvor der står, hvad for nogle prop types, der skal bruges til de enkelte ting og sager. Og igen er systemet ligesom, at man siger, der kommer først en kommentar, og så er der den her primary, og så kan I se, så er der det her prop types objekt, og nu skal vi så tænke lidt over vores datatyper, når vi bruger det her, fordi at primary, det er jo så en boolean, hvilket vil sige, den kan være true eller false, ikke? Er det her the principal call to action on the page.
background color, prop type string. Det er den string, der indeholder hele det der, der beskriver, hvordan den der farve ser ud. How large should the button be? Size. Og så kommer der en her. Prop types, one of. Og så et array med small, medium og large. Så det vil sige, der kan man vælge en af de tre, ikke? Button contents. Så sætter vi her vores label prop til at være prop types.string. Og så kommer den her .isRequire på. Og den her isRequire, det er så det, der gør, at den får den lille røde stjerne over i herover i den her label, der står jo her. Label, er der den her lille røde stjerne på her, ikke også? Det er så den der isRequire, der gør, at den kommer på, som signalerer til og der kommer så med også en lille et lille spørgsmålstegn her, så når man holder musen henover, så kan man se, at den er required. Og til sidst er der vores vores klikhandler her, optional klikhandler on click, og den tager så en funktion. Til allersidst i komponentet definerer man så nogle default props. Background color sætter vi til ingenting, primary sætter vi til false, size sætter vi til medium, og onclick sætter vi til undefined. Det vil sige, det er ligesom det, den kommer født med. Sådan, så når vi ser det herover og klikker på show code, så er det de her værdier, der står her i, ikke? Det betyder også, at vi nu skal til at, hvis man skal bruge det her storybook, så skal man til at være lidt mere, man skal til at type sin forskellige props. Det har vi jo ikke været vant til at skulle. Vi har bare lavet en prop, og så vil vi bare sende, og vi kan sende hvad som helst med ind. Men nu er vi ligesom nødt til, også fordi vi skal fortælle nogen om, hvordan de skal bruge det her komponent, så er vi også nødt til at fortælle dem om, jamen, hvad forventer vi, at du hælder ind her. Du kan ikke bare hælde hvad som helst ind. Så derfor så skal man gøre det. Jo, men det vil jo altid være forskelligt fra komponent til komponent, hvad det her komponent skal kunne og gøre. Så hvad siger jeg? Ja. Prop types ligger på. Nå. Nej, men den kommer nede i node modules at types prop types. Så jeg ved ikke om det er indbygget i node. Is prop types built into node. Prop types. Runtime type checking for React props and similar objects. Men det du undrer dig over, det er, at du ikke kan finde den her, ikke? Men som Dennis ganske rigtigt siger, jeg tror, der ligger en separat package JSON for den her et eller andet sted. Jo, jo, den er jo. Mm-hmm.
Men jeg tror, altså, jamen, jeg tror, at hvad kan man sige, at den prop types, det der prop types, hvad man ligesom vil sige, NPM-modul, det bliver installeret, når vi skriver npx sbinit, ikke? Ja. Jeg tror bare, det er fordi, at de, ja, de er dependencies, men det er ikke dependencies på en måde, hvor du skal kunne afhænge, altså det er ikke optional dependencies, det er, altså det, er, det har vi brug for det her. Det skal du ikke bare lige kunne afinstallere, fordi du synes, du har lyst. Godt. Nå, men det var ikke så svært, vel? Altså, der er bare lige lidt ekstra, man lige skal skrive på sit komponent, og så, og så kører det. Okay. Er det så gjort med det? Nej, desværre ikke helt. Fordi der ligger jo også ved siden af, der ligger jo også den her, hvor har vi den? Det kan være, jeg skulle vende mig til bare at kigge herned i stedet for. button.stories.js. Så den skal man altså også lige lave, og den har en lidt, den har en syntaks, der er lidt, lidt anderledes. Det her, det er det, der gør, at selve komponentet kan blive vist i Storybook-interfacet. Så hvad kan man sige? Alt det andet, der gør, der vi lavede over på komponentet, det var det, der gjorde, at det ligesom blev dokumenteret, og at de forskellige kommentarer kunne blive vist, og man gør folk opmærksom på, hvad kan der blive hældt ind i den her prop, og hvad kan der blive hældt ind i den her prop. Og denne her fil, og nu er det her en eksempelfil, så den, altså den kører med alt, hvad der bimler og bamler, ikke? Når man selv begynder at lave dem, hvis I vælger at gøre det, så kan man godt lave nogen, der er lidt simpler. Vi importer selvfølgelig React fra React, og vi importer selve vores komponent. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal lave en export. Den export, det er en default export, den skal have en titel, og den skal have et komponent. Jo, det her. Det er et udtryk for, at I herovre i Storybook, hvis vi lige hopper over en rigtig browser, der kommer det til at ligge nede i det afsnit, der hedder Example, og nede under det afsnit, der hedder Example, der er der, der er der et button-komponent. Så hvis vi siger, at det her, det i stedet for skulle være, hvad kan vi kalde dem for, form components. Jeg ved ikke, om det må hedde det med sådan der. Så hvis vi går over i Storybook, så er der faktisk nu kommet en ny afdeling hernede, der hedder form components, som hvor button så er blevet flyttet ned. Så hver gang man laver noget slash noget eller andet, så laver den bare den der overskrift. Og det vil sige, det er en måde, man kan gruppere sine komponenter på inde i systemet, ikke? På en anden map. Så vil du selvfølgelig have et andet React-komponent. Ja, og så her, hvor du har title. Det der er her i title, det der står her, form components, det er det, der bliver til det her. Og det der står her i button. Jo. Så
samme knap, selvom det er to forskellige undermapper. Så bliver det to forskellige. Jeg tror kun, der må være en her i... Hvis nu vi siger, at vi har to projekter, men jeg vil gerne bruge den knap på begge de projekter. Nej, men du kan ikke lægge den her over i et andet projekt. Så er du nødt til at flytte den. Så skulle du have en ny storyfil, vil jeg sige. Nej. Det bliver et krav, at man dokumenterer i et eller andet omfang, men det har vi ikke talt om endnu. Men, hvad kan man sige, det her, vi kigger på det her, fordi det er sjovt og spændende, og det er totalt uden for pensum. Så ja, hvis det giver mening for dig, så og så er der her nogle archetypes, der er et objekt, og det skal vi have med, fordi at vi skal på vores background color, der vil vi gerne have den her control. Ja, det er det, der gør, at når man klikker på color, så får man det der pop-up halløj, hvor man kan vælge den der farve. Så det er nogle argument types, man kan sende med. Og der står inde i dokumentationen, hvad man kan sende med på de forskellige. Ikke? Så laver vi en template. Const template. Der sender vi de her arcs med. Ned til det her komponent. Som er vores button komponent, som vi har importet herop. Og så spreder vi dem ud. Og så er det bare for hver af de fire, nu er der så i det her tilfælde fire repræsentationer, som vi gerne vil have vist i Storybook. Så laver man for hver af dem her en export af en const. Og nu bruger vi i det her tilfælde primary. Og den skal så være lige med det her template, det er den her. Og så binder vi lige et tomt objekt på. Og det skal man bare gøre. Jeg ved ikke helt hvorfor, men det skal man bare gøre. Det er sådan en del af syntaksen. Det kan man sikkert godt slå op i dokumentationen, hvorfor det er, man skal gøre det. Og så tager vi vores primary, og så tilføjer vi til de her arcs, som vi har heroppe, i det her tilfælde, der skal vores primary prop, den skal stå til true. Og labelen her, den skal være button. Det vil sige, når vi viser komponenter i Storybook, så skal der på knappen stå button. Så hvis vi ændrer det her til noget andet, så vil der, når vi nu viser primary-knappen over i Storybook, så kommer der nu til at stå fnyf. Hvorimod, at hvis vi vælger, at den skal være en secondary, så står der også fnyf. Det er fordi, vi skal lige gå herop, tror jeg. Og siger, at... ja, det var da et dårligt eksempel, så. Primary true. Er det hun hos button, ikke? Der burde stå button, kan man sige, ikke? Det havde jeg da også forventet. Et eller andet sted. Jamen, gør der ikke det? Label 20. Så hvis vi kigger på koden, og vi sætter den til false, show code, står der primary false der. Nå, det ville jeg da have forventet. Nå, men secondary er jo lige med primary false, ikke? Så vi kan da bare prøve at ændre dem til noget forskelligt. Så kan vi lige prøve at se, hvordan det virker. Hvad er det? Det er... Du er da også så...
Så tænker du, det vil da være, du skal bruge sådan noget helt vildt logisk noget. Så skal det her måske også være secondary. Så nu står der primary på den. Men der står ikke secondary på den, når vi klikker den fra. Men det er fordi den her primary prop, den stadigvæk findes. Kan vi tage den væk der? Kan vi nok ikke. Når den bare står der sådan der, ikke? Ja. Så er den vel også true, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, om den kigger kun på, om proppen er der. Men der kan man nok stille... Hvad hvis vi bare siger... Altså ikke falsk. Ikke falsk, ja. Det ændrer ikke til noget. Hvad hvis vi går herned på secondary? Nå, hernede bliver den vist med secondary. Når vi klikker på den her. I denne her. Og i large bliver den vist der i large, og i small bliver den vist der i small. Så på primary. Den første der er, det er altså den der bliver vist her. Og der kan man så sige, jeg tror, at hvis vi ændrer den her, så ved jeg ikke, om den bliver ændret hele vejen ned. Nej, det gør den ikke. Så. Så anbefalingen på det må være, at man ligesom bare bruger et eller andet, der giver mening hele vejen ned, ikke? Som for eksempel button. Så det man skal, det er, altså man skal gøre de her. Man skal lave de her forskellige, hvad kan man sige, repræsentationer af state. Det kan man vel godt kalde det for, ikke? Sådan som man eksporter en primary her. Og det primary, der kommer til at stå her, det vil jeg også mene, er det primary, der kommer til at stå her. Altså det her navn her, ikke? Så den const, vi eksporter her. Hvis vi ændrer navnet på den, nej. Jo, på 16, jo. Men ikke på 17. Fordi det her, det er vores prop. Ikke? Og så... Og den kunne godt. Primær. Men der er... Skulle den lige vågne, eller hvad? Det var for bare lige at se. Altså, så det, der står her, det er, kan vi derover til, ikke? Kom så. Det er et udtryk for, hvad der kommer til at stå her på den her, ikke? Så den konst, man eksporter derinde, den kommer over på det der. Og så ved jeg ikke, den kunne nok ikke lide det der. Det der hiccup. Ellers så skal den bare lige have lov til at... Fik vi ødelagt den nu?
introduction. Sådan, button. Jo. Man skulle nok bare lige have lov til at lige tænke sig. Ja. Jeg tænker, vi lige, er vi færdige her med det her? Så for hver af de der menupunkter, man ligesom vil, for hver af de der states, man gerne vil have den vist som herude, primary, secondary, large og small, så skal man altså lave sådan en export her på det her. Så man kan sige, den her story-fil, den er ikke, altså den er ikke, når man lige kommer ind i syntaksen, så er den, så er den hurtig at lave fra gang til gang, ikke? Og så har du et spørgsmål herovre, skal du have? Til? Jeps. Altså du tænker på den her? Ja. Men den kommer ikke herfra. Nej, men det er standard som noget, men det er den er noget, det har en farve. Jamen så skal vi jo snakke om datatyperne. Hvad er forskellen på 0 og undefined? Nå, no. Har du prøvet? Ja, jeg ved det ikke. Ja. Men hvis vi kigger på altså, vil du mene umiddelbart, når du læser det, at der er forskel på de to? Ja, der er forskel på 0. Og hvad er forskellen på 0 og undefined? Så ved den ikke rigtigt, hvad det er. Det er ikke defineret endnu. Det er ikke defineret endnu. Ja. Nej, 0 er ingen værdi. Den er defineret. 0 er... Nej, den er heller ikke defineret. Så kunne man vel bare have undefined begge to. Fordi background color er jo heller ikke... Ja, altså... Ja. Det er meningen, man skal give den en farve. Det er ikke nødvendigvis meningen, man skal give den noget... Nej, nemlig. Ja. Jo, men det er jo også, altså, men det er jo et valg i forhold til, hvad man skal løbe. Altså, undefined, der her på undefined siger vi, der er mulighed for at lave en funktion, men vi har ikke defineret nogen funktion endnu. På 0, der er mulighed for at give en værdi, men lige nu er værdien ingenting. Så en ikke værdi. En nul værdi, men det er jo ikke nul, altså. Nå, okay. Nå, men den kommer jo ikke derfra. Fordi din chooser color, den kommer jo over fra noget helt andet. Den kommer herfra. Der siger vi, at der skal være en control, som er en color picker, ikke? Jo, den er defineret her. Ja,
Nej, det her over, det er bare nogle default values. Som udgangspunkt er der ikke nogen ikke nogen default value. Det man også, altså de her, det er jo også et udtryk for om altså at de her kommer, om de her kommer med. Dem der står her, hvad er det jeg prøver at sige? Dem der står her, det er dem der kommer med her på den her. På nær. Jo, funktionen er der. Og fordi den så er undefined, så står den til en så står den faktisk til en tom funktion. Spørgsmålet, sker der, hvad sker der, hvis vi prøver at ændre den til 0? Ja, det er jo det, der så er spørgsmålet. Så er der stadigvæk bare en tom funktion. Så er det ikke nemt at blive klog på det. Nej. Der skal man nok lige dykke ned i dokumentationen. Og nu er det en lille smule pause, godt og vel. Jeps. Vi lige skal stoppe videoen, ikke?